Jeg er i dag på Bispebjerg station, for i dag skal vi ned på endnu en meningsløs tur til Skjolds Plads. Så den første del af planen er, at vi tager en linje F til København Syd. Den næste del af planen er, at vi skal have en M4 til Østerport.